Michael Strunge, han var en tydelig modstander af den her teknologiske og syntetiske udvikling, der var i Danmark i 1980'erne. Og han udkom i 1978 med hans digtsamling Livets Hastighed, hvor han blandt andet kritiserer teknologien, og det gør han blandt andet i et digt, der hedder Plastikzone. Plastikzone. Gaderne er fyldt med blinde børn. Det blæser koldt gennem byens tomme kranium. Ting falder ned fra himlen. Radioer, pilleglas, aviser, sæbe og splintret glas. Rundt om byen ligger skoven og gærer af gift og medicin. Mellem to tårne går en ung mand på en udspændt line. Ind over de bedøvede huse trækker store mågeflokke ud mod det golde, lunkne hav. Plastiksolen gløder som et betændt øje, stråler af jod blinder indbyggerne. Dybt i koma sover asfalten, dækket af blå sne, belyst af tv-ruderne. Denne tidlige aftensmusik består af støj fra døende maskiner. Nylonvinden blæser koldt og dækker de levendes hud med et tyndt lag smerte. I slutningen af 60'erne i Danmark var der højkonjunktur i landet. Altså det vil sige, at det gik godt for staten, og befolkningen havde mange penge. Og derfor begyndte der at komme et overforbrug af materielle ting. Og som følger det, så udsprang der så i 80'erne det, der kaldes punkkulturen, som protesterede mod det her materielle overforbrug. Og så verden som en syntetisk og materiel verden, uden fokus på gamle, sande værdier. Så på den måde, der afspejler sig i et mørkt og koldt og syntetisk samfund ved at iklæde sig sort tøj med pink hår og meget hård attitude. En af litteraturens forkæmper for den her punkkultur, kan man sige, var Michael Strunge.